Se, nu filmer jeg igen, ikke? Fordi nu kommer vi hen til, hvor at man ligesom kan se det spor her så tydeligt. Og det er derfor, at jeg filmer, fordi at det gør det. Så er det sådan en gammel kasse der det. Og jeg sætter ud for vildets skyld, ikke? Men se. Ja. Det er så det berømte ved et, men altså det spor, som ligesom er tydeligt, man kan da se, der er grøfter langs med siden, ikke? Henholdsvis den grøft her, som man ser, det står lige her. Og man ser det næsten tydeligt der, hvor det var, der stod, fordi det er ligesom konturen, der skal få det til her. Der kan man se. Sådan der. Og så. Nej, de begynder at gå stramt i der. Det er fordi jeg har spillet den over de knapper. Men nu kan man se. Den der, ikke? Og den går så den vej op og ind. Skal vi ikke lige gå den forbi her? Så siger altså det træ for eksempel der, det står jo faktisk, det er jo ikke der rot på sporet næsten. Ja, det er 100 år, ikke også? Den bøg der. Men det er ellers også så fortsætter så, hvor man så ligesom siger, det er op til, ikke? Og så den vej ind. Hele vejen op. Nej, sådan der. Og så fornemmer man det igen, ikke? Og så drejer jeg mig lige om, så at man kan se, der er bøgen, der faktisk har gået på kanten der. Her stiller jeg mig så lidt her ind til den her, for ligesom at man så kan se, at nu står jeg så i en sporkant her, og den fortsætter så den vej op, eller man kan så se, hvis jeg går herhen. Her er højderyggen på midten af sporet. Den er jo ret tydelig, ikke? Man kan lige prøve at gå hen her. Og se, der fortsætter det ned igennem den lavning. Der er det lagt en del jord på. Og så fortsætter det derhen. Her ser man det ikke rigtigt, men man kan se, det er sådan en forhøjning. Altså, hvis man ser det her, det går sådan igennem sådan lidt mosjordagtigt noget der, ikke? Der zoomer alt for mig. Der, ikke? Det er sådan lavt område der. Og så lige den vej op forbi. Ja, det er det, de kalder præstens sti. Tværs over øen.